Hej og velkommen til Susannes. I dag skal vi lave tredje udgave af i min serie, som hedder Vi laver kort. Vi skal lave noget, som jeg kalder et diagonalt kort med et twist. Jeg har fundet det på YouTube. Jeg så Jan Brown fra USA, som lavede kortet. Jeg har lavet en lille ændring i kortet i forhold til det, hun viser. Og jeg mener, at hun nævnte, at kortet havde hun fundet hos en, der hed Anna Hoffmann, som var tysk. Kortet hos Jan Brown, det hedder Triangular Trifold Card, altså triangulær trefoldskort. Men da jeg egentlig ikke synes, at man folder tre gange, så kalder jeg det mere et kort med et twist. Her er der to eksempler på kort, jeg har lavet tidligere. Sådan her. Og sådan her. Jo, fik jeg lige lidt snor med. Det her kort, nu tænker jeg, at nu viser jeg lige det her. De er faktisk ens indeni, men selve frontpanelet er anderledes. Kortet er et almindeligt standardstørrelse kort. Dem laver jeg rigtig mange af i den her størrelse. Og det man gør for, at det virker bedst, det her kort, det er, at man tager fat i hjørnerne. Det er jo ikke sikkert, at den, der modtager kortet, ved lige det. Men hvis man tager fat i hjørnerne og hiver, så er det så kommer twistet. Sådan. Jeg har så bygget lidt videre på min løsning og lavet sådan en lomme, hvor man kan have et gavekort. Her har vi et gammelt rejsekort, som passer hernede i. Og så kan man skrive ved siden af, eller man kan bruge flapperne til at skrive på. Det man også skal være opmærksom på ved det her kort, det er, at min første tanke, da jeg så det, det var, hvorfor har man vendt det sådan, når man ender med at have resultatet her? Så jeg ville mene, at motivet skulle have været på denne her vej, denne her led. Men når man så hiver i det, så fungerer det ikke rigtigt, så går man i stå, fordi den vil helt automatisk i den der retning. Så det giver jo lidt sig selv, at hvis man holder det her, og for hævet rigtigt, så får man det sådan. Det kan også godt være, at man kan lave det den anden vej, og det ikke giver nogen problemer i, at man sidder sådan og hiver. Det har jeg ikke prøvet nu, og det er heller ikke det, vi gør i dag. Vi laver det i denne her retning. Og jeg tænker måske, vi laver det med denne her ramme. Det er jeg ikke helt besluttet endnu. Det kan vi altid lege med. For at vise, så er det her nøjagtigt det samme. Rammen er bare blevet sat lige. Og vi hiver. Og så har vi sørme plads til vores gavekort herinde. Bagsiden, den ser sådan ud på begge kort. Jeg har simpelthen valgt at kun, nu bukker jeg lige her, putte mønsterpapir her på og ikke på hele den trekant, fordi jeg synes ikke, det er nødvendigt, fordi i det, jeg trækker, så ser jeg ikke bagsiden. Så det er ikke, for mig er det ikke nødvendigt at putte noget på bagsiden. Det er fint nok, det er der. Men hvis I har behov for, at det skal dækkes helt ud, så står det jo, ja, jo frit for. Den oprindelige udgave, som jeg fandt, den laves faktisk også, at man laver denne her halvdel to gange. Og når man så sætter dem sammen, så ender man med at have to basisstykker karton her. Så putter man et stykke farvet på, og man putter et tekstfelt på. Så man vil have fire stykker karton i bagstykket, og det synes jeg er totalt spild. Jeg vil gerne have lagene for at lave lidt spil, men jeg behøver ikke at have dobbelt baggrund, hvis det ikke er noget formål. Hvis jeg lavede noget lomme i den dobbelte baggrund, f.eks. bagfra, så kunne det måske give meget god mening. Men det gør jeg ikke, så derfor så viser jeg en lille smule anderledes udgave, end den som Jan Brown hun viser. Men nu har jeg lavet flere, og vi laver et sammen. Men det her det er simpelthen kortet. Et diagonalt kort med et twist. Jeg rykker dem lige lidt uden for billedet her. Som altid skal jeg så også lige nævne, at jeg arbejder jo primært i inches. Og det er ikke alle ting, jeg måler. Nogle kan jeg godt finde på bare at lave en markering og sige, at herfra og hertil, der er så langt. Og jeg skal bruge den her, så jeg gør sådan her, og jeg sætter min finger her, og så er det her, jeg vil skære eller klippe. Men det vælger I jo selv. Hvor
det er måske et forkert ord, hvor panippen man er med det, men jeg skal nok prøve at vise jer, hvad jeg gør, og jeg har mål på mønsterpapiret i dag, og jeg håber på, at det er de rigtige mål, fordi jeg plejer ikke helt at måle dem. Men basiskortet, det har jeg styr på. Det vi så også skal bruge, det er, at jeg har fundet lidt dies. Jeg vil gerne lave det her som et herrekort. Så jeg har fundet lidt forskellige dies, jeg gerne vil bruge. Og jeg skal nok vise, hvordan jeg bruger dem. Jeg viser ikke, hvad jeg gør i maskinen, for at gå ud fra, at i flest af jer, I ved, hvordan man bruger en stansemaskine, som kan være en Big Shot, en Gemini, en... hvad hedder de? De hedder en masse forskellige. Jeg har en Big Shot, og så har jeg en udgave fra... CC Hobby, som jeg ikke kan huske navnet på. Det kan være, at jeg på et eller andet tidspunkt viser den. Men det her, det er lidt af det, jeg tænker, jeg skal bruge, så det lægger jeg lige til side. Så skal jeg også bruge sådan en die, der kan lave hullet til mit kort, og der har jeg sådan en fra et fint sæt, som jeg vælger at bruge. Så skal jeg bruge noget stempel, eller stempelsværte, fordi jeg skal have et stempel ind i mit kort. Og jeg tror, jeg vælger det samme som i de andre, det der hedder Tillykke med den store dag, som er et Danmor-stempel. Jeg ved ikke, om det fås igen. Men hvis man er interesseret, så kan man jo prøve at søge på et Danmor Clear Stamp nummer 67159. Men det skal vi bruge, men jeg lægger den lige væk. Så bruger jeg også min stamping body. Og det er jo den her præcisionsstamper, der gør, at hvis det første tryk, jeg laver, ikke bliver så godt, så kan jeg supplere ved at trykke igen. Den lægger vi også lige væk. Jeg skal nok vise jer, hvordan jeg bruger. Så skal jeg bruge en stempelfarve. I dag har jeg valgt at bruge en lille cat eyes, tror jeg den hedder. En Momento-stempel. Jeg bruger lim. Jeg bruger bogbinderlim primært, som jeg har puttet på små flasker. Så skal vi faktisk også bruge en lille bitte smule tape, dobbeltklæbende tape. Og her har jeg noget tape, som er meget, meget tyndt. Jeg tror, det er 3 mm i bredden. Og så i højden, der er der kun tape. Der er ikke noget pude på overhovedet. Det får lige at holde på mit bånd, imens at vi sætter tingene sammen. Så har jeg også fundet sådan nogle slips, hvor jeg tænkte, måske passer det meget godt at bruge det. Det ved jeg ikke endnu. Jeg har også andre udstansninger som tandhjul og små billetmærker og sådan lidt forskellige, som jeg måske skal bruge. Det finder vi ud undervejs. Så bruger jeg en lineal. Ikke så meget til at måle, mere fordi jeg skal lave noget afstandsmærkning. Det viser også. Et stykke bånd til at lukke med. I det her tilfælde, der har jeg cirka 50 cm. I bestemmer jo selv, hvor meget I vil bruge. Jeg har bare klippet af for at være lidt forberedt. Så skal man bruge til basiskortet. Der skal man vælge en farve. Og det står der frit for, hvilken farve. Og jo også frit for, hvor mange lag du vil have. Men jeg vil gerne bygge dem op på samme måde, som kortene var vist her. Det vil sige, at jeg har en hvid, som er basen. Jeg har en kontrastfarve, som bliver en ramme, og så har jeg mønsterpapir, der giver spil. Og det her, det er mit basekort. Det her er min kontrastfarve. Og så har jeg fundet 2 stykker mønsterpapir. Man kan sagtens vælge noget rest, fordi det er ikke ret stort, det man skal bruge. Men allerførst, så skal jeg bruge mit scoreboard. Men allerførst, så tænker jeg, at det vi skal, det er, at vi fjerner lige den her, og vi fjerner vores mønsterpapir, og så skærer vi vores base. Og basen, den består af 2 stykker. Vi tager et af 4 papir, og vi starter med at skære i bredden. Jeg skal bruge 4 tommer, eller 4 inches. Jeg rykker lige den der. Jeg har min skærmaskine herude i siden, så I kommer ikke til at se, hvordan jeg skærer, men det tænker jeg godt, I kan finde ud af. Så. Nu har jeg den i 4 tommer. Det er min markering, der er lige her. Så i længden, der skal den være 10¼ tomme. Så jeg laver min længde på 10¼. Eller 10¼. Det er første del af mit kort, og den er 10¼. Så skal jeg lave del 2,
den skal også være 4 centimeter. Nej, undskyld, 4 inches i højden. Så jeg tager mit stykke rest, går med min skæremaskine, så er det så heldig med et A4-papir, at man skærer en lille tynd strip af. Den skal jeg ikke bruge, så væk med den. Så er den her også 4. Nu skal jeg have en lidt anden længde, fordi jeg ikke vil have baggrunden dobbelt. Hvis jeg ville det, så laver jeg 2 helt identiske af den her. Men jeg vil gerne spare på mit karton, så derfor så skal den her kun være 5,5 inch. Så det skærer vi lige her. Sådan. Det er den, jeg skal bruge. Det her, det er min rest. Den gemmer jeg, fordi på mit kort vil jeg gerne have en hvid kant lige rundt om her, inden jeg putter min basisfarve på. Eller hvad jeg nu vælger at gøre. Det finder vi lige ud af. Så det her, det passer godt på. Lægger til side. Så jeg lægger det her. Sådan. Så skal vi lave, false linjer eller skårelinjer. Og markering. Det er vigtigt, at noget af det kun er markering. Vores del 2 rykker vi lige ud til siden, og så tager vi del 1. Det var den, der var 4 inches, 4 tommer, gange 10 en kvart inch, eller 10 en kvart tomme. Sådan. Det vi gør først, det er, at vi starter med at lave vores skårelinje. Den skal være på 4, og så skal den være på 3 fjerdedele, det vil sige 1, 2, 3. Det er den skårelinje, vi skal bruge. Så skal vi bruge en markering. Og jeg markerer med den her. I kan også vælge at sætte en blyantsprik, så skal man bare huske at viske den ud. Det tror jeg næsten, jeg gør, fordi lyset skinner lidt ned i dag. Så ved 4 inch, der laver jeg en lille bitte markering. Sådan, så løfter vi den lige op og ser, om I kan se. Kan I se min lille markering? Den er lige her. Lige der. Jeg ved ikke, hvordan det går. Jeg kan ikke zoome på det her kamera. Nu begynder der at komme en. Sådan. Det var... Nej, det var det ikke helt. Så tager vi mit false ben igen. Nu skal jeg lave en skrå streg, en diagonal streg. Og det kan man gøre meget simpelt ved at markere et eller andet sted. Jeg bruger næsten altid 6, fordi det er midt i mit bræt. Så jeg markerer i 6 og kører den godt herned. Så tager jeg den, jeg skal lave diagonalt, og så har jeg jo min markering heroppe. Der finder jeg linjen, som hedder 6 inch, den var der. I kan ikke se prikken. Så skal jeg nu dreje den ind, sådan som min spids, den også lander i 6, og der kommer den her i spil. Kan jeg lige rykke den lidt ned. Fordi nu kan jeg jo se, om spidsen den rammer i 6, og jeg kan heroppe lige justere lidt frem og tilbage, fordi den ene kan godt rykke sig, når den anden er der, hvor den skal være. Nu vil jeg våge at påstå, at jeg har den præcis i 6 inch. Jeg kan lige lave en forsøgslinje, det har jeg. Så nu laver jeg simpelthen min skårelinje. Eller false linje. Sådan. Det var den første del. Den har så en fals her og en fals her. Så tager jeg min del nummer 2. Ligesom den anden, så starter jeg med at lave en skårelinje i 4, 3 fjerdedele. 1, 2, 3. Det var her. Sådan. Så laver jeg min markering i 4. Den er her. Så gør jeg ligesom før. I 6. Ned. Ramme spidsen. Den er der. Og få min markering, som ligger lige heroppe, til at ramme i linje 6 også. Og jeg gør mig rigtig umage med at ramme. Sådan. Og så falser vi også den. Nu skal jeg faktisk ikke bruge mit falsebræt mere. Så det kan vi godt lægge til side. Så får vi lidt mere arbejdsplads. Op med den. Så tager jeg et andet falseben. Det behøver man ikke. Man kan også bruge sin lineal. Man kan bruge, hvad man har. Men det vi skal nu, det er, nu skal vi lave basen. Og der skal vi så lige have vores viskelæder. Og det håber jeg ikke er blevet væk. Bum, bum, bum. Det kunne det godt se ud som. Nej, det er bare faldet ned. Det ligger her. Så nu tager jeg lige mit viskelæder. Og sådan erfaringmæssigt har jeg lært,
Er på et viskelæder kan der sidde lidt snask for sidst, så jeg kører det altid lige af min underlag. Så tager jeg min markering godt væk på begge dele. Så har jeg gjort det, så glemmer jeg det ikke. Nu kan man jo så sværte sine kanter, og man kan også sværte kanter på farver osv. Det vælger jeg ikke at gøre på det her, for jeg synes ikke, det er nødvendigt. Men igen, det er helt op til dig, hvordan du synes, dit kort skal laves. Nu skal jeg så have foldet det her kort. Og så er der et lille huskeregel. En lige linje, den bukker vi nedad. Og så kører vi lige en gang. Så vi lige sikrer os, den bliver godt trykt ned. En diagonal linje eller en skrå linje bukker vi opad. Og så skulle den gerne passe, ellers må man lige justere en lille smule, inden at man trykker ned på falselinjen. Den kan godt have skubbet sig en anelse. Men man plejer godt at kunne justere det, hvis den var lidt skæv. Det var min. Så det her, det er faktisk bagsiden med den ene side. Så den anden, nøjagtig ligesom før, en lige linje, betød bukke ned. Og vi presser godt. En diagonal linje betyder op. Og ligesom før, så tjekker jeg lige, at den lander, som jeg gerne vil have det. Det ser fint ud. Sådan. Og jeg trykker godt ned. Og sørger for, at jeg får nogle flotte, skarpe kanter. Sådan. Nu skal jeg så beslutte noget. Og det er helt op til jer. På det her kort, der har jeg valgt at sige, at den her snip, jeg har her, den skal monteres på min base. Ved at have en samling på bagsiden. Den bliver synlig, hvis man går på bagsiden. I kan lige ane den der. Eller vil jeg gerne prøve at skjule min samling. Så hvis I vender det her om, så har jeg ikke nogen samling. Kom en lille prik. Der er ikke nogen samling her, og der er ikke nogen samling her. Men til gengæld så har jeg samlingen indenunder, ved jeg har limet det ovenpå, og så har jeg klippet skråt her. Og der forsvinder det mest, så det tænker jeg, det gør vi igen i dag. Så det jeg gør, jeg tager den her, og en lille saks, og så klipper jeg simpelthen skråt på den her lille snip, som bliver vores montagesnip, det vi limer fast på. Nu skal jeg jo så huske, at jeg vil have den ovenpå, og ikke nedunder. Inden man gør noget som helst, så kan det være en rigtig god ting lige at lave en kontrol, og der bruger vi den lige bagom. Vi sætter den lige bag i her og skubber op, og så skulle den gerne matche her. Måske med et lille mellemrum, eller også hvis den er meget tæt, så skal I lige huske at justere den her, fordi det er meningen, at I støder op til hinanden, eller næsten, de må ikke overlappe. Nu har jeg så placeret min her. Og det virker lidt som om, at mit basepapir faktisk er lidt skævt. Så det prøver jeg lige at lave en lille justering på. Det ser faktisk også sådan ud. Sådan. Så prøver vi igen. Jeg håber ikke, jeg tog for meget af. Nej, det er fint. Det jeg så gør nu, det er, at jeg, da jeg vil lime den her ovenpå, så vender jeg den vej, og så putter jeg lim her. Nu holder jeg lige lidt afstand til kanten, fordi jeg skulle lige have mulighed for at justere den en anelse ud, hvis den ikke passede 100%. Det jeg så gør nu, det er, at jeg sørger for, at den her presser ned, og at den her den lander der, hvor den skal, fordi vi nu limer ovenpå. Hvis det var bagpå, så var det faktisk lidt nemmere at sikre os, at den lander rigtigt. Men nu får jeg den lige på her. Sådan. Og så laver vi en rigtig god burnish her. Vi lukker lige op, og så burner vi her. Og hvis mit kamera her vil fange det, så har vi nu samlingen her. Lige der støder jeg på. Ikke så godt at se i det, jeg kan se på min computer, men jeg håber på, I vil kunne se det. Så det er mit basekort, jeg holder op her, og det twister. Fantastisk. Jeg kan rigtig godt lide det her kort. Og det tager faktisk ikke så lang tid at lave, fordi nu har vi simpelthen lavet vores base.
Så nu koncentrerer vi os om vores inderside. Der tager jeg... Ups, undskyld. Fik I lige en på låget her på kameraet. Se om jeg lige kan få det nogenlunde i ro. Det stopper lige om lidt. Vi skal simpelthen have vores farvede papir ind i midten. Og det er igen i inch. Da jeg ved, at jeg ikke skal bruge mere end den længde, så tager jeg jo selvfølgelig den smalle led der først. Og den smalle led, den er 3/7 sådan cirka. Eller også så kan man gøre, som jeg plejer. Jeg sætter den på her og sætter en finger og siger, at det er der, jeg vil skære. Den vej. Men vi prøver lige med 3/7. Den er der. Skal jeg lige tænke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ottendedele. Sådan. Inden jeg skærer med, så tjekker jeg lige. Den passer fint. Den er, som jeg vil have den. På denne her led, der skal den så være 5/3. Så vi tager 5, og så tæller vi 1, 2, 3/8. Sådan. Og så passer den her. Sådan. Og den limer vi bare i med det samme. Og du bruger lige præcis det lim, du har lyst til at bruge. Du må gerne bruge sådan noget lim på... Hvad kalder man det? Sådan nogle her på ruller. Skal jeg lige prøve at finde en? Du må gerne bruge sådan noget. Det var nok mere korrekt at bruge den her. Du må også godt bruge tape på... dobbeltklæbende tape på ruller, hvis det er det, du vil. Det er helt op til dig. Jeg stoler bare mere på det våde lim. Og det våde lim gør også, at... Jeg får mulighed for at flytte lidt på mine motiver, inden de sætter sig fast. Og det gør de så nu, hvor jeg lige laver sådan en burnish. Jeg ved egentlig ikke, hvad det hedder. En trykke ned, så jeg er sikker på, at det sidder godt fast. Aktivitet. Det næste, jeg skal, det er, at jeg skal lave et tekstfelt. Og et kortfelt. Og det skal jo være her, der tager simpelthen min rest. Denne her vej, der skal den være 3/3. Og den vejer jo 4, så 3/3 kan vi snilt lave den til. På denne led, så skal den være 5 1/4. Og I laver det bare selv om til centimeter, eller laver markeringen med fingrene. Det er op til jer. Den skal så sidde her, men den sætter ikke ind endnu, fordi... Nu er det, vi skal lege lidt med den. Jeg fjerner lige den der. Og den der. Fordi jeg skal have lavet... Jeg har besluttet, at jeg vil have det her hul til mit... enten til penge eller til et gavekort. Og det er jo helt op til jer selv, om I vil det. Men det vil jeg gerne. Så jeg tager min lineal. Fordi jeg har så cirka en idé om, hvor det skal være. Og det er sådan cirka her. Så tager jeg mine hjælpere. Det er små post-it-blokke. Der er også nogen, der bruger washi tape. Det gør jeg ikke. Jeg bruger sådan en her. Og nu har jeg holdt den på plads. Så putter jeg den over i min skæremaskine. Og kører en tur derudad. Og whoopty. Så har jeg skåret et hul. Den her gemmer jeg. Man kan altid bruge det til et eller andet sjovt. Men jeg kan stadigvæk ikke sætte den i, for jeg vil gerne have noget tekst på. Og nu skal jeg jo så til den store, store beslutning. Hvad skal der stå her? Der kunne måske også, jeg kunne måske få plads til den her. Der står, du der ikke gammel. Du er bare født for tidligt. Den tror jeg egentlig, jeg vil bruge. Og det er en Dixiecraft Clear Stamp. Den hedder 2799-21 og er for hobbygrus, og jeg ved ikke, om den stadigvæk kan fås. Men det er den, jeg vælger at bruge. Men jeg tager min stamping body. Tager mit karton. Putter mine magneter på. Tager mit stempel. Placerer det her, hvor jeg gerne vil have det.
Jeg ved ikke, om det skal centreres lidt. Det tror jeg. Der. Det, der også er med min stemming body, det er, at den har jo et lille mønster på forsiden. Det kan I lige ane her. Der er sådan et ternemønster. Og nu har jeg faktisk en rimelig chance for at se, om jeg får sat den lige eller bare nogenlunde lige. Det ser nogenlunde lige ud. Jeg trykker den fast. Så nu er den på min stamping body. Så tager jeg min sværte. Og nu laver vi en upser. Så nu putter jeg faktisk kun sværte på halvdelen. Det var ikke et helt stempel, jeg lavede, det vi kunne se lige om lidt. Så nu stempler jeg. Og så tænker jeg, åh nej. Åh nej. Det er ikke godt. Der mangler noget. Ikke godt. Så tager jeg bare mit stempel igen. Og så denne her gang sørger jeg for at give hele stemplet. Og så stempler jeg igen. Og så fik jeg hele teksten på. Og nu synes jeg jo så, at den egentlig godt kunne bruge lidt mere for det, der blev snydt første gang. Så jeg helgarderer mig og giver hele stemplet en tur mere. Og det er fantastisk ved en stampy body. Hvis du for eksempel skulle lave indbydelser, så har du mulighed for, at lave tingene sådan i fabrik, hvor du har klargjort det hele, og stempler nøjagtigt det samme sted ved, at du placerer dit papir ens. Du kan godt skubbe det hele op. Det er ikke valgt at gøre. Så tager vi lige en baby wipes. Og rengør lige stemplet. Putter min fine beskyttelse på. Sådan. Det var den, der fulgte med stemplet. Så har jeg så nogle DVD-lommer. Hvor jeg har skåret. Jeg har simpelthen lamineret en lomme og skåret til. Hvor jeg så putter dem på. Så de ligesom hænger sammen. Og så ned i min lomme. Og så her har jeg stemplet på forsiden. Det er et system, jeg bruger til både stempler og til dies og til embossing folder. Væk med den. Så tager vi ud her. Så skal vi ikke bruge stamping bodyen mere, eller i hvert fald ikke lige nu. Sådan. Så kan vi godt lime den her kalorius i. Og hvis I har lavet ligesom mig, så skal man jo huske aldrig lime hernede, for så kan du ikke få noget i. Så jeg putter en limstribe hele vejen rundt. Og ned i bunden. Så putter jeg en limstribe op og ligesom markerer herover. Og toppen. Den må også godt få lidt lim. Så er det lidt nemmere at få noget ned i lommen, men det styrer I helt selv. Her kunne jeg også godt stemple alt muligt andet, men da jeg skal have et gavekort puttet i, så tænker jeg, at det vil være rigtig fint, at jeg ikke har for meget på. Nu venter jeg lige lidt med at køre for meget op i min tekst. Jeg vil helst ikke tvære den ud. Så nu har jeg egentlig lavet indersiden af mit kort, så nu mangler vi bare ydersiden. Og jeg tror lige for en sikker skyld, jeg lige prøver at lave en tjek, at jeg ikke smitter af. Det gør jeg ikke. Nu skal jeg så lave selve denne her side, og der, når vi limer på, så tjekker vi lige igen, men jeg ligger det, som jeg vil have det. Så vil jeg gerne have en blå ramme. Jeg har besluttet, at den orange skal være min centerbaggrund, og jeg har besluttet, at det her med striberne skal sættes på sådan her. Og skal sidde op i toppen, også med blå baggrund. Men først så laver vi midten. Og midten, den er lavet af den blå først. Som er 3 3/4 tomme. Så 3 3/4. Og 3 3/4. Den er her. Så skal jeg have et lag ovenpå, det var den her, og jeg vil gerne have det der blå med.
Så derfor så skal den skæres i det her hjørne, og den skal være 3,5 tomme. Så med rigtig placering, så jeg får det, jeg skal bruge, laver jeg 3,5 tomme. Sådan. Så har jeg den her. Nu er det jo sådan, at den her skal deles på midten, for ellers så kan jeg ikke putte delene på. Og jeg tænker ikke, at jeg behøver at vise jer det, men i min skæremaskine, der placerer jeg den jo sådan, at jeg vil skære fra det hjørne til det hjørne. Skar jeg nu fra det hjørne til det hjørne, så gør det ikke noget andet end, at så flytter mit motiv sig fra, hvor det skal være. Så hvis man vil have det på en bestemt måde, som jeg vil, så er det den vej, jeg skal skære, ligesom det er her. Så det gør jeg simpelthen. Jeg hopper ud her for billedet og placerer i min skæremaskine. Der skal lige finjusteres lidt, så ikke skær den skæv. Sådan. Del 1, del 2. Det samme gør jeg med den. Fra hjørne til hjørne. Og man skal jo hele tiden huske, når man får rettet det ene hjørne ind, så har det andet tendens til at smutte. Så hellere sidde og nørkle lidt med det, end at I får lavet noget, der er skævt, og I så tænker, uha, det var dumt. Sådan. Nu har jeg så lavet delene, jeg skal bruge i første omgang. Så jeg limer mit baggrundskarton på. Min kontrastfarve. Eller min rammefarve. Og placerer den og rykker lidt rundt med den, indtil den sætter sig fast. Sådan. Så for at sikre mig, at den bliver, hvor jeg vil have den, så laver vi lige en presse. En burnish. Og vi putter lige på den anden del. Man kan jo også rette kortet ud, hvis man bedre kan lide at arbejde med det rettet ud. Det er helt op til jer, hvordan I gør. Sådan. Så har vi puttet den første farve på. Så vil jeg jo gerne have dem her på. Og jeg tænker, jeg vil have den der og den der. Så på med lim. Sådan. Og på den anden. Sådan. Så mangler vi her. Der vil jeg gerne have blå. Der. Og jeg vil gerne have striber denne her vej. Jeg synes, det der bliver for kedeligt, så det er den vej, mine striber skal være. Så jeg starter med i det farvede og tage bredden. Den skal være 3/7/8. Så 3/7/8. Det har jeg her. Så skal den der vej, der skulle den gerne, nu tjekker jeg lige for en sikkerheds skyld, der skulle den gerne være 5/8. 4/5. Det er fint for mig. Det er så lidt svært at skære herover på min skæremaskine, så det kan godt være, at jeg kommer til at skære forkert. Det er fordi, det er sådan en Caterpillar Pro, jeg ved ikke om I kender den, sådan en grøn en, med sådan et selvslibende hjulskær. Men den første inch kan man ikke måle op. Så det er noget med, at man kommer til at ligesom sige, at jeg har en størrelse, og så regner jeg baglæns, så jeg ligesom skærer det af, jeg skal bruge. Jeg ved ikke, om det giver mening.
Men det jeg simpelthen gør, det er, at jeg så tæller 1, 2, 3, 4, 5. Var det ikke det, jeg sagde? Jo. Og jeg tæller igen. 1, 2, 3, 4, 5. Sådan. Det er så mine to stykker her. Dem putter vi lige på. Sådan. Modsat side. Sådan. Så skal jeg mit mønsterkarton på. På denne her led, der skal vi have 3/4. Og så er det cirka en halv den vej. Så man kan jo godt, hvis man ikke vil skære hele papiret op, så starte med at lave 2 halve, inden at man laver bredden. Så det tror jeg faktisk, at jeg vælger at gøre. Jeg skal bare se, om den her har et mål, så jeg kan gøre det. Jo, 2 halve. Prøver vi. Tjekker jeg lige, om en halv den passer. Den er fint. Og en halv mere. Der. Det var mine 2 halve. Så sagde jeg, at den skulle være 3/4 bred. Den er der. Ja. 3/4. Sådan. Simpelt, simpelt, simpelt. Og den modsatte side. Kan I se, det tager form. Sådan. Og lige sørge for, at det placerer sig rigtig godt. Se, det er ikke fint. Nu har jeg så mere eller mindre besluttet, at jeg godt kunne tænke mig at have... undskyld. Der kom lige et gab her. At jeg godt kunne tænke mig at have det på samme måde. Så det jeg gør, det er, at jeg tager igen en hvid restkarton, hvis jeg ikke har mere. Det havde vi ikke. Så må jeg lige finde en anden rest. Der er en her. Den er faktisk også ret nem at lave. Fordi den er 3x3. Og der bestemmer man jo selv. Man kunne jo også lave en... Skal I se her. Man kunne også lave for eksempel en, der så sådan ud. Det vil jeg ikke lave, fordi det er et herrekort. Og jeg tænker måske, det bliver lidt for tøset, for fimset, eller hvad man kan kalde. Men en 3x3, og så vil jeg gerne runde hjørnerne, og der kan man jo bruge, hvilke hjørnerunder man vil. Jeg har sådan en simpel en, jeg har haft i 100 år, og jeg ved ikke, hvor den er fra. Sådan. Det bliver mit baggrundskort. Så vil jeg gerne have den blå farve på. Eller det tror jeg gerne vil. Så jeg tager min blå rest. Og den skal så være 2/7. Så det håber jeg den kan. 2/7, det kunne den godt lige gå til. Og 2/7. Sådan. Den runder vi også hjørner på.
Sådan. Den passer fint. Så nu sætter jeg lige de her to sammen. Sådan her. Og den skal jeg så have placeret her. Og der kan man jo måle, eller sjuse, eller hvad man nu kalder det. Jeg har streger her, så jeg synes egentlig, jeg har ret godt styr på, hvor den skal sidde. Så jeg slipper den lige. Så tager jeg mit bånd. Folder det på midten. Hvis jeg kan. Sådan. Putter det lige om mit kort. Som et mavebælte. Sådan. Tag lige den her igen. Og sætter der, hvor jeg synes, at den flugtede eller har sat mine mærker. Og det passer faktisk meget godt, så jeg beslutter, at mit bånd skal sidde her. Så nu slipper jeg herover på min højre hånd og holder fast med min venstre. Og så kan man jo bruge sådan en rulletape, men da det her bånd ikke er så bredt, så vælger jeg at tage sådan et stykke dobbeltklæbende tape, og jeg skal bare bruge en lille bitte snip. Jeg vifter den her væk, holder den, hvor jeg skal have den. Det her det er kun for lige at holde styr på mit bånd, indtil jeg satte min forside på. Sørg lige for at køre den godt på. Tag tapen af og får den her tilbage. Sådan. Holder på igen og lige sikrer mig, at jeg er enig i, at den er, hvor den skal være. Det er jeg. Den anden side, den taper jeg ikke på. Hvis jeg tager det første kort her, så hænger den bare løst derinde. Det andet kort, der har jeg puttet et stykke dobbeltklæbende tape på her. Og så må den holde, så længe den kan, men så den holdt lidt mere på plads, så den bliver derude. Og jeg ved ikke, om der er nogen forskel i, når man hiver, hvis man ikke tænker, at jeg skal lige vifte den væk. Jeg kan lige prøve med den her også. Den her er lidt mere livlig, fordi den ikke sidder fast. Og så kører vi her. Men det er jo igen en smagssag, men det gør vi ikke endnu. Nu har jeg så besluttet, hvor den skal sidde. Så sætter jeg en markering med min finger og siger, max hertil må der komme lim, og så vender jeg den om. Og så ved jeg, hvor jeg vil have lim til. Og nu var det sådan rimelig nemt, fordi den her sidder jo diagonalt på en skrå side, så derfor bliver den lige. Hvis jeg har valgt den anden vej, så var det lidt mere skråt, jeg skulle putte lim i, men det gør vi ikke på den her. Så skal jeg have den tilbage til der, hvor det var. Min flydende lim giver mig mulighed for at justere en anelse. Giver den et godt tryk. Sikrer lige, at jeg ikke har noget lim, der er smuttet forbi. Det har jeg ikke. Så kunne vi gøre det samme med tapen, som jeg gjorde på den anden. Jeg tog simpelthen bare et lille stykke af det her. Sagde, at det er herfra ud til spidsen. Sådan cirka der. Min erfaring siger sådan noget dobbelttæbende knæb. Tape her, det godt kan miste sin evne til at klistre, men så holder det så godt det kan. Og de skulle gerne holde til modtageren for kortet. Og det ved jeg, det gør. Nu sælger jeg mine kort videre. Men så gamle i går bliver de altså heller ikke, så jeg tænker, at det ikke holder. Nu har vi så lavet selve kortet. Vi mangler vores pyntning. Og når vi hiver, så kommer vi ind, hvor vi kan sætte vores lille gavekort. Eller vores pengesedler. Sådan.
Nu vil jeg så gerne have lavet mit motiv, og det her var jo så et herrekort, har jeg besluttet. Og jeg ved ikke sådan helt, hvad jeg vil, men jeg har sådan haft forskellige ting i tankerne. Jeg har sådan nogle udstansninger, som man laver på et tidspunkt, og så bruger man dem ikke alligevel. Og så tænker jeg, det her det er sådan noget, man kunne sætte på. Og så tænker jeg, så har jeg sådan en mand her, der er stemplet ud, jeg kunne putte på en eller anden måde. Men han har så fået noget drøb på, og jeg synes ikke, han skal være blank, så ud med ham. Så tænker jeg, nej, jeg skal da lave noget med briller og skæg. Men jeg har ikke besluttet, hvad for noget briller og skæg. Så nu tager jeg noget sort restkarton. Og så laver jeg mig nogle briller. Og jeg må gerne lave 2, måske 3 par briller. Og jeg kunne faktisk også lave et af hvert skæg, så kunne det være, at jeg lige kunne beslutte mig, hvad det er, jeg gerne vil bruge for en. Så jeg sætter det lige over i min skæremaskine. Og så får I resultaterne frem efterhånden, som jeg har skåret dem. Det, der nemlig gør, at nu det her net, jeg har lavet, det kan jeg jo ikke rigtig bruge. Jeg kan ikke bruge det på et kort, hvor jeg nu sætter nogle sorte briller. Det duer jo ikke. Det falder jo sammen. Det er jo helt tosset. Ikke? Vi kan se skægget. Nu skal han kun have et skæg ham her. Men skæggene kan vi se. Men vi kan ikke se brillerne. Så hvis jeg skal have det her i, så skal det være en anden farve. Så det finder vi ud af om lidt. Men tanken er, at der skal være nogle briller. Så skal der være et skæg. Så skal jeg bare lige beslutte mig, om han er skæg lille, skæg voldsom, skæg Cousteau, Jacques Cousteau, eller hvad det hedder. Uha, det er sådan noget, det er nu bliver det pludselig svært. Rigtig svært. Fordi jeg tænkte så også, så kunne han jo få et slips på. Nedunder. Jeg kunne også i det her sæt, der er faktisk også en hat. Så jeg kunne jo, vi laver lige en hat, og jeg skal også lave nogle flere briller. Fordi jeg vil godt have lidt dimension på. Så jeg har lavet mig en hat herude. En lille bowlhat. Det kunne han godt. Og i bowlhatten, der ryger den her ud. Og den kunne jeg jo vælge at sætte i igen. Hvis jeg synes, den bare skal være helt sort. Jeg kunne også lave den i en anden farve. Og jeg kunne også bare sige, at den slet ikke skal være der. Den skal ikke være der. Og så kan jeg egentlig godt lide det der skæg. Jeg synes, det her bliver lidt for kraftigt. Ja, når hatten er på, er det måske ikke så tos. Jeg sidder lige og kigger på min computer, imens jeg gør det her. Og ser det lidt på afstand. Så hold det op, og den sejler rundt. Sådan. Ej, det kan sørme godt være, at vi skal have den der yt. Den er yt. Jeg tror, jeg tager den kraftige og brillerne. Og så skal vi lige have de her briller til at hoppe ud. Det vil de ikke. En ny hjælper, en lille nål. Så nu har jeg 2 briller. Så skal jeg også have, jeg tror næsten, jeg skal have 3 briller. Så skal jeg have noget skæg, og vi blev enige om, at det var ham, tykke Karl her. Ham, den kraftige. Tre. Der kan være en mere.
Nå, det er en driller. Sådan. Alle mine glasses til mine briller. Sådan. Så har vi tre af den. Hatten kunne jeg jo også godt. Vi tager lige en rest mere. Og så laver vi to hurtige hatte. Det var en. Der var to. Sådan. Tror ikke, jeg skal bruge de der midter og stropper, så det smider vi ud. Vi skal heller ikke bruge glasene, så væk med dem. Den her skal vi muligvis bruge senere. Det finder vi lige ud af. Sådan. Den skulle heller ikke bruge. Det jeg så lige kan gøre nu, det er, jeg kan lige lave min hatte og mine briller, og så jeg limer simpelthen min del sammen. Og igen, våd lige min god ting. Sådan. Og han får et lag mere. Sådan. Nu kommer der lidt tykkelse på. I forhold til en tynd, kan man sige. Det burde man kunne se. Vi gør det samme med hans skæg. Man kan så embosse dem her med klar embossingpulver eller struktureret pulver, hvis man vil have sådan, at der bliver strukturer i, mønster i, så kan man bruge det embossingpulver, man synes, der giver en det udtryk, man gerne vil have. Jeg lader dem bare være helt matte, sorte. Synes ikke lige den her. Den skal have for meget glimmer. Sådan. Så kommer det lidt sværere, det brillerne. De er ultra tynde. Sådan. Skal man lige huske at vende den rigtig vej. Sådan så man holder den. Så. Og den sidste. Og jeg blev stille, dybt koncentreret. Så lige lidt af det overskydende lim fra. Sådan, så får den lige lov til at tørre. Så kunne jeg egentlig godt tænke mig, at der skal noget nedunder. Og jeg kan ikke helt beslutte mig hvad. Så derfor har jeg fundet lidt forskelligt frem. Og nu skal I se. Den vi havde før, det er den. Jeg tænkte, man kunne også putte noget ståltråd på, men det passer måske ikke så godt, nu jeg har lavet rundede hjørner. Og det skal ikke være sort. Det skulle for eksempel være gråt. Ellers så skal jeg finde noget sølvfarve, men jeg kunne tage begge to her. Og så kunne jeg se, om jeg ikke har en eller anden grålig rest.
Tibidibidim. Eller om det kun er sølv, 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 sølv og sølv. Det var det der. Så har jeg et andet sted. Skal lige op og stå. Og jeg har set, der dukket noget rest op der. Sådan. Så skærer vi lige lynhurtigt. En af hver af dem her, og så har vi noget at lege med. Sibidibidib. Og når jeg laver de her, så skal de nogle gange lige tvistes og drejes lidt for at blive skåret helt igennem. Og jeg tror det, fordi min Big Shot, den er ved at være lidt slidt. Den har nogle år på banen. Ret mange faktisk. 4-5 år, tror jeg. Nu kan man jo så vælge at bruge alle sådan nogle her. Og det er faktisk det, som jeg har tænkt mig at vise jer, at vi kan bruge en anden til. Og lige nu prøver jeg bare på den nemmeste måde at få dem ud. Det gik så ikke, så nu må vi lige have lidt hjælp til. Sådan. Der er også lige lidt småfyld, vi lige skal have ud. Fordi lige pludselig så har jeg besluttet at sætte det på. Og så ærger jeg mig gul og blå over, der er nogle af de her små, man ikke har fået ud. Sådan. Se. Man kunne jo sætte denne her på. Eller den vej. Og så kunne man putte høj i hat. Skæg. Og briller. Og så kunne man eventuelt tage en af de sorte. Ikke alle tre lag, men bare en og fylde hullet ud. Hvis man synes det. Sådan der. Ja, det kunne man godt. Så det kunne eventuelt være det, jeg gør. Nu skal I se, nu tager jeg så lige det her ud også, fordi jeg lavede jo to. For vi har jo lov til at prøve, om der er noget andet, der passer bedre ind i det, man gerne vil. Nej, da fasongen er lidt for meget som brillerne. Så hvis jeg skal bruge noget, så er jeg over i, at jeg skal bruge den her. Nu er det sådan, nu er det et herrekort, og jeg synes, når man laver herrekort, så kan det nogle gange godt være lidt fimset, hvis man putter nogle halvperler og sådan noget på. Så jeg kunne faktisk godt tænke mig at prøve noget andet. Og den her, den bruger jeg altså rigtig, rigtig meget. Når man skærer den her, det kan vi prøve at gøre. Så kan I lige se, hvad der er, der kommer ud af det. For der får jeg nemlig flere ting ud af at lave den her. Så. Nu tager jeg lige den her. Det går lidt hurtigere. Sådan. Den laver jo sådan en fin en her. Som man tit kan bruge på et kort. Et herrekort. Men i mit tilfælde. Der vil jeg bruge alle dem her, skal jeg ud. Eller ikke dem alle sammen. Bruge nogle af dem. Fordi det, jeg gerne vil, det er, jeg vil gerne på en eller anden måde lave kortet lidt mere maskulint. Og det kan man gøre ved at for eksempel sætte dem her rundt i alle hjørner. Hvis man synes det. Man kan også gøre det ved hjælp af at lave sådan nogle pile. Det behøver ikke være inde i billedet. Det kunne også være herude. Det leger vi med lige om lidt, når vi får det her til at sidde fast først. Jeg tror faktisk, at jeg har bestemt, at jeg godt vil have den her på. Jeg synes næsten, det var... Det prøvede vi måske ikke. Vi laver lige sådan. Og briller. Og skæg nede i... Nej. Jeg skal have den her på, og det er jo sådan en igen meget finmasket en. Så det er noget med lille bitte smule lim. Ikke for meget. Du får bare snasket ud over det hele, som du gerne vil have væk. Sådan. Så sætter jeg den på.
og håber på, at jeg rammer rimelig der, hvor jeg vil have den. Første gang. For ikke at lave for meget gris med min lim der, hvor jeg ikke vil have lim. Sådan. Det synes jeg er fint. Så skal jeg have mit skæg på. Og mine briller. Og min hat. Dem her rykker vi lige til siden. De her skal jeg ikke bruge lige nu, så ud med dem. Væk med den. Det jeg så har glemt at vise jer, da vi startede, det er, at hvis man godt vil have en tekst på, så har jeg lært af Berit Rosenfeldt at lave sådan nogle tekster i forvejen, som enten er printet ud eller stemplet og skåret, som man gerne vil have det. Og der har jeg lavet sådan alle mulige forskellige, og jeg har for eksempel sådan et tillykke, som man jo kan sætte, hvor man synes, det passer. Jeg har også nogle lidt større hjertelige tillykke. De er alle sammen, dem jeg har her, de er bare helt sådan plain hvide, klippet i pigeudgaver og herreudgaver og lidt store og lidt små, og der er alle mulige forskellige fasoner, som man måske synes passer ind i det. Det kunne være, at den der passer måske bedre. Nu skal vi så lige være opmærksom på, at den her, ups, det er den, der flytter sig, ikke? Den bliver ikke limet på. Så vi skal have teksten et andet sted, eller også så skal man i hvert fald have plads til at kan få fat. Så jeg tror måske ikke, det skal være den alligevel. Så jeg har også lavet sådan nogle, der ligner lidt tags, men den passede heller ikke rigtig. Det passer heller ikke. Tillykke har jeg sat både den ene og den anden vej. Vi tager en. Indeni så står der et eller andet om, at du er bare født for tidligt, du er ikke for gammel. Så vi kan godt tage en tillykke. Så en af de to. Tilbage i posen. Jeg tror bare, jeg skubber det her ud. Så kan jeg rydde op bagefter. Væk med den. Så det her vil jeg egentlig gerne have sat sammen, så sad jeg egentlig og fik en idé om, at ham her, han kunne få rasleøjne. Men jeg har vist ikke nogen rasleøjne lige her, hvor jeg sidder. Men det ville ellers have været helt vildt genialt. Jeg kan lige prøve at kigge her. Jeg har en æske herovre. Så I skal endelig ikke tro, at jeg er blevet væk. Jeg sidder bare lige og tænker, har jeg mund? Nogle øjne i den her, der kunne være lidt sjovt at putte på. Det behøver ikke altid at være så helt vildt seriøst, for der er nogen her, de er godt nok ikke runde, men vi kan da lige lege. Vi kan da lige prøve. Sådan. Sådan. Hvis vi nu lige fjerner dem her, så det ved vi ikke, hvordan vi vil have nu. Men vi kunne godt tænke os, at ham her, han fik øjne. Hvad siger I? Det tror jeg, han skal. Lidt sjovt skal vi have. Det skal han. Så det jeg gør nu, jeg beslutter. Briller på. Så vi placerer brillerne. Sådan cirka i midten. Så giver vi ham hat på. Og han får så med også sit skæg. Sådan. Og så synes jeg altså, at han skal have de her øjne. Skal han ikke det? Jo,
Det skal han. Det gør det lidt mere morsomt. Det her, det er sådan nogle ovale øjne eller aflange øjne. Ved ikke lige, hvor jeg har dem fra. De er heller ikke kridhvide inde på baggrunden, så jeg tror, det er nogen, jeg har haft i lang tid. Og der er også kun tre tilbage. Så det kan være, at jeg skal lave en enøje også. Vi kan lukke her. Vi kan sætte den der i, og så kan han ikke se. Spøj til side. Vi sætter denne her i igen. Og det er jo de der rasleøjne, så de hopper rundt præcis, hvor de har lyst til at være. Sådan. Så skal vi have et eller andet hurra eller tillykke. Jeg ved ikke helt, hvor jeg vil sætte den. Men hvis vi nu lige glemmer den, og så tager vi dem her, så leger vi lidt med dem og siger, når man laver sådan nogle herrekort, så kan det nogle gange give en helt vild fed effekt. Og simpelthen bruge de her fine trekanter. Sådan der. Det kunne man godt. Jeg kan også prøve at lave en, hvor vi bare siger, vi sætter dem her i hjørnerne. Sådan. Nej, det skal vi i hvert fald ikke. Men jeg synes faktisk, at de der tre, der sidder der, de sidder fint. Og hvis vi nu var smart, så klippede vi. Jeg kan nok ikke nå at få den ind. Jo, det kan jeg godt. Vi klipper lige hurtigt lidt af den her, og så skynder vi så skubbe den ind under hatten. Får lige en lille klat lim. Kun hernede, i den ene ende. Skal jeg vise jer hvorfor bagefter. Sådan. Så tager jeg en enkel skumpude. En lille bitte en. Min erfaring siger, at de her, de ikke holder super godt. Så hvis det falder af, så sidder tillykke stadigvæk. Og nu giver det et lille løft. Sådan. Og så vil jeg have de der tre sat på. Dem kan jeg egentlig godt lide. Så nu er vi også ved at nærme os vejs ende, tror jeg. Sådan. Så kan jeg jo sige, at jeg håber, at I kunne lide min video. Jeg håber, at I gerne vil se mere. Jeg håber, at I vil dele, så andre kan få glæde af denne her. Det er jo en hjælp til jer. Det er hyggeligt for mig, og det er en hjælp til jer, som måske synes, det kan være lidt svært at forstå film på engelsk og tysk og spansk og alt muligt andet. Jeg har ikke altid nødvendigvis behov for at forstå, hvad de siger. Jeg er ret god til at bare kopiere idéerne ud fra hovedet. Så derfor ser jeg alle videoer uanset sprog, for at prøve at se, om jeg ikke lige kan lære den her nye teknik eller lære noget nyt. Nu synes jeg egentlig ikke, at ham her, han behøver så meget mere. Så resultatet på ham, det bliver simpelthen, at vi hiver her. Og så står der, at du er da ikke for gammel, du er bare født for tidligt. Så kan vi binde Calorius. Nu er det så et herrekort, så kan man jo lade være med at lave en sløjfe. Der er nogen, de vælger at lave sådan en halv en. Nu er jeg ikke så god til det her, hvor man så kører rundt. Men hvor man hiver hele den her igennem, og så gør det bare sådan der. Det er igen smag og behag, og man synes, der skal være, det skulle nok have strittet op af, det kunne jeg ikke høre den til. Så jeg tror bare, jeg laver en sløjfe. En sløjse. Sådan. Og den leger vi lidt med, så vi får den til at være, som vi gerne vil have den. Eller prøver at få den til at være, som vi gerne vil have den. Sådan. Hvis man synes, de her er for lange, så trimmer man dem selvfølgelig bare af. For mig var det også mere en vejledende længde. Heller lidt for meget bånd end lidt for lidt. Så det vi har lavet her, laver vi lige sådan et fint lille billede. Udgave 3 af
eller i min kortserie. Vi har lavet et diagonalt kort med et twist. Hedder alt muligt andet inde på YouTube. Men jeg tænker lidt, at vejledningen her er fin. Jeg vil give jer målene under selve filmen. I hvert fald til basiskortet, til det hvide kort. Så må vi lige se, om jeg synes, at jeg vil skrive alle de andre mål på, fordi jeg tænker, det kan I godt selv regne ud, hvad størrelse det er. Så til selve basisdelen, for mønsterrammen kan I også godt selv lave. Sådan her. Det her, det var min kort. Så det vil være rigtig hyggeligt, hvis I gik ind på min side, eller her bagefter, giver mig en tommel op, eventuelt bliver abonnent og trykker på klokken, så får jeg at vide, når jeg slår noget nyt op. I har også mulighed for at gå ind på min hjemmeside. Den er jeg så ikke så god til at vedligeholde, men der viser jeg lidt af det, jeg laver, og man kan også se noget af det, jeg sælger. Man kan også gå ind på Susannes på Facebook. Der vil være link til de her videoer, og jeg vil vise lidt af de andre ting, jeg laver. Så det skal I være rigtig velkommen til. Men det her, det var videoen for nu. Og tak fordi I kiggede med. Hej hej.